God aften og velkommen til det her virtuelle foredrag om Nonnebakken og Harald Blåtands andre vikingeborge. Jeg hedder Mads Runge. Jeg er arkeolog og leder af forskningscentret Centrum ved Odense Bys Museer. I de seneste år der har jeg arbejdet rigtig meget med vikingeborgen Nonnebakken, som ligger helt centralt i Odense. Og jeg har også arbejdet en del med de andre af Harald Blåtands borge, fordi vi i fællesskab arbejder på at blive verdensarv, og her har jeg haft en tovholderrolle. Og det er de her ting, jeg vil tale om i aften. Som jeg sagde, så har jeg selv arbejdet rigtig meget med borgen her og borgene, men det er selvfølgelig sket i et samarbejde med mange kolleger på museet i Odense, men også kolleger andre steder rundt om i landet på museet. Også sket med store realskole og andre af de lodsejere, der findes på og omkring Nonnebakken. Og ikke mindst er det jo også sket i samarbejde med Odense Kommune. Og tak til alle jer. Inden jeg nu går videre, så vil jeg lige give ordet til min kollega Kirstine Håse, der vil komme med lidt praktiske oplysninger. Tak for det, Mads. Ja, lige lidt praktisk her. Hvad hedder det? I kan jo stille spørgsmål undervejs i foredraget her, og det er derfor, jeg er med til at hjælpe med at holde styr på spørgsmålene. Og den her slide viser, hvordan I kan vælge det lille ikon med taleboblerne, og derinde så kommer der så sådan et vindue, hvor man kan skrive i chatten. Og undervejs så vil jeg svare på nogle af spørgsmålene, og nogle af spørgsmålene vil jeg stille videre til Mads, og så vil han tage dem der. Og hvis der kommer mange spørgsmål, så vil vi efterfølgende lægge dem ud på vores Facebook-side med svarene der, fordi det er sikkert, at vi kan nå dem alle sammen. Og foredraget her, det bliver også til en video bagefter, når vi er færdige. Det så kan man tilgå den via linket her, men det bliver også en selvstændig video, man vil kunne se. Så hvis man er nødt til at gå halvvejs, så kan man altså se resten der. Ja, og det var vist egentlig det for nu fra mig. Så jeg vil give ordet tilbage til dig, Mads. Tak skal du have. Jeg vil starte med at fortælle lidt om verdensarv. UNESCO, det her FN-organ, er jo dem, der udpeger og administrerer verdensarven. Og verdensarven, det tildeles kultur- og naturarvssteder, som har en umistelig værdi for menneskeheden. Vi er altså helt op på den allerhøjeste klinge. I verden findes der lige godt 1100 verdensarvssteder, og i Danmark findes der 7. Så det er en ganske eksklusiv klub at komme med i. Og vi kender jo nok alle sammen nogle af de mere markante verdensarvssteder. Her pyramiderne, her den kinesiske mur, og også for eksempel Stonehenge, det her meget spektakulære anlæg i England. Og så findes der altså også andre typer af steder. Og ja, i øjeblikket arbejder vi altså på, at den her lokalitet, en græsklædt skråning midt i Odense med veje, med fortove, med huse, parkeringspladser, det lige også skal komme med i det her meget fine selskab. Og hvordan pokker skal man nogensinde forestille sig, at det her det kunne rangere som verdensarv, når man lige har set de her andre fantastiske steder, pyramiderne med flere? Ja, se, det vil jeg fortælle mere om i det følgende. Allerførst så er vi nødt til at understrege, at Nonnebakken i sig selv, vikingeborgen Nonnebakken i sig selv, aldrig ville kunne blive verdensarv. Grunden til, at vi kan tale om, at Nonnebakken måske kan blive verdensarv, det er, at den er del af et større system af borge. Det er den her samlede gruppe af borge, som vi nu forsøger at gøre til verdensarv. Borgerne de er alle sammen opført af kong Harald Blåtand i slutningen af 900-tallet. Der findes i Danmark 5 borge, der alle sammen er opført efter en meget ensartet skabelon, cirkelrunde anlæg med voldgrav,
med vold, med porte i verdenshjørnerne, der er forbundet af to krydsveje. Og de her fire dele, som borgen er delt op i, er så bygget til med karréer af meget store og velbyggede huse. Her ser vi en af borgene rekonstrueret, og vi kan sige, at det er kæmpestore bygværker. Nonnebakken for eksempel har en ydre diameter på 180 meter, og borgfladen, den indre borgflade, har en diameter på 120 meter. Nonnebakkens voldgrav er ca. 9 meter bred, spidsbundet og op til 4 meter dyb. Volden er ca. 15 meter bred og har været måske 4-5 meter høj med træklædte indre og ydersider. Så det er nogle kæmpe, kæmpe store bygværker. Og hvis vi kigger lidt videre. Så kan vi se her, hvordan borgerne de er placeret ud over hele det danske rige. Vi kan se de fem borge. Aggersborg oppe ved Limfjorden, Fyrka ved Mariagerfjord, Nonnebakken ved Odense, Trelleborg ved Slagelse og Borgring ved Køge. De ligger med en ret ensartet afstand, og det kommer særligt tydeligt frem, når man inddrager andre af Harald Blåtands større bygværker. Dels halvkredsvolden omkring Aarhus, som måske er opført lidt tidligere, men også har fungeret på det her tidspunkt. Det store kongecenter ved Jelling. Og måske en tilsvarende borg, som de andre ringborger i Skåne ved Lund. Og når man ser på de her markeringer på kortet her, kan man se den her meget ensartet afstand, som i øvrigt måske passer meget godt til en dagsrejse. Borgene ligger altså, så de har kunnet dominere, kan man sige, hele det danske rige. Udover det, så ligger de i landskabet alle sammen nær meget centrale færdselsstrøg, landtrafikale færdselsstrøg. Og de ligger også i nærheden af større centrale farvande. Det har formentlig ikke, i hvert fald ikke ved ret mange borgerne, været muligt at sejle vikingeskibe helt op til borgerne. Nej, her har man ligget lidt beskyttet fra kysten, men derimod har man altså i en vis, et lidt kortere afstand fra borgerne, kunne komme ud til åbent vand og dermed også have et kontrol, kan man sige, over farvandene. At borgerne skulle ligge præcis, hvor de gør, det ser man også ved, at der forud for opførelsen af flere borgerne er lavet større nivelleringer af landskabet. Det har altså været vigtigt, at borgerne lå lige præcis, hvor de gør, og at de havde lige præcis den form, de havde. Også selv om landskabet måske ikke lige var 100% ideelt til det. Her ser vi Aggersborg op ved Limfjorden. Den er 3 gange større end de andre borge, men er ellers opført efter samme skabelon. Hyrkat ved Mariagerfjord med de rekonstruerede volde, delvist rekonstruerede volde, med huse markeret inde på borgfladen, og ellers den her meget, meget flotte, markante placering i landskabet. Trelleborg ved Slagelse, også med markeringen af og rekonstruktionen af voldene delvist. Også igen med markering af husene inden for borgen. Og så Trelleborg, som har det her særtræk med en forborg, med en ekstra vold og med en ekstra række af huse. Og så endelig Borgring ved Køge, som ligger også flot landskabeligt, men hvor man altså ikke har erkendt huse inden for borgarealet. Jeg beklager, det lige gik lidt galt med billederne her. Her er et billede fra Trelleborg, hvor man ser en af portene med stenklædte sider. Portene har været overdækket, da de fungerede i sin tid, men det illustrerer de her meget voldsomme store bygningsværker. Her fra Fyrkat, man dels kan se voldene, og dels kan se markeringerne af husene inde på borgfladen. Og her et af de rekonstruerede huse, som har præget borgarealet. Og endelig her et stort træskjold, som blev fundet for ikke så mange år siden ved Trelleborg,
og som er et virkelig markant udtryk for nogle af de aktiviteter, som er foregået ved borgerne. Hvis man samler op på den her gruppe af borgere, det her borgsystem, ja, placeringen rundt i landskabet, dominansen af hele det danske landskab, den ensartede afstand, systematikken, hvormed de er opført, er alt sammen ting, der peger på, at de har haft én bygherre, og at de har haft et bestemt formål. Harald Blåtand har været bygherren, opførelsen er sket i slutningen af 900-tallet, og formålet skal formentlig ses i tråd med Harald Blåtands udsagn på den store Jellingsten om, at han samler hele riget. Borgerne har altså været lagt ud for at kunne dominere hele det her rige, for at kunne være direkte klar til at samle riget, om man så må sige. Harald Blåtand skriver også på den store Jellingsten, at han kristner danerne. Og her kan man måske også se borgerne ind i den optik, fordi flere af borgerne er anlagt enten direkte ovenpå eller tæt ved hedenske kultsteder. Borgerne de har haft en ganske kort levetid, måske kun på 10-15 år. Det er jo ret utroligt, når man tænker på, hvor store ressourcer, der er anvendt til at opføre de her anlæg. Men Harald Blåtand var en fyr, der byggede rigtig, rigtig meget. Han skulle også beskytte mod sydfra kommende fjender. Her har borgerne også haft et formål. Det har andre bygværker også, som blandt andet udvidelsen af Dannevirke, grænsen mod syd. Men også andre store bygværker har han lavet. Og det har nok betydet, at han også har tæret ret hårdt på befolkningens kræfter og ressourcer, og på den måde måske ikke har været en specielt populær herre. I hvert fald så dør Harald Blåtand i 987 i et oprør, som er ledet af hans søn, Svend Tveskæg. Og med det så går borgernes funktion, truslen mod syd, ophører måske. Den politiske situation bliver det hele taget en anden. Og Svend Tveskæg vil måske lægge afstand til Harald. Og på den måde kan man sige, at nogle af Haralds bygværker får lov til bare at stå og svinde hen som ruiner. Og det gælder også ringborgene. Så altså, hvis vi lige skal samle op på det her borgsystem, så er der en række ting, der binder dem helt klart sammen. Dels så er det de konstruktionsmæssige ting, den her helt strenge geometri, hvormed de er opført. Dels så er der den landskabelige placering, de har. Det gælder både placeringen, som dækker hele riget, kan man sige. Det gælder også placeringen konkret i landskabet i de her centrale vejstrøg, den her modellering af landskabet, planering af landskabet, man har lavet, før man opfører borgerne. Og endelig så gælder det altså den her helt konkrete funktion, set ind i den her helt specifikke politiske kontekst, hvor Harald altså har haft dels ambitionen om at samle riget, og dels at skulle beskytte landet mod udefra kommende fjender. Så der er nogle ting her, der gør, at vi har en helt specifik historie omkring det her borgsystem. Og med det, så kan vi lige tage et par spørgsmål. Og er der kommet nogle spørgsmål, Kristine? Ja, vi har fået et spørgsmål her. Der er en, der spørger, ved man, hvorfor indgangene var placeret efter verdenshjørnerne? Nej, jeg tror, altså man har jo kendt til astrologi, kan man sige, og på den måde altså kunne navigere osv. Så man har jo på den måde vidst, hvor verdenshjørnerne var, om man skulle må sige. Jeg tror bare, man har haft det her behov for at have de fire veje, det er den ene ting. Den anden ting er jo det symboliske i det, og der er nogen, der mener, at det her kors, som forbinder de fire veje, skal ses ind i en kristen symbolik. Så det kan måske være en anden forklaring, og på den måde, hvis man ser det i den optik, så passer det med verdenshjørnerne måske meget godt. Så der kan være sådan flere forklaringer på det, kan man sige. Ja. Og så har vi fået et spørgsmål her, apropos truslen fra syd. Kan man forestille sig, at der også har været ringborg længere sydpå i Jylland, ned mod Dannevirke? Ja, altså det er jo rigtigt. Som jeg sagde, så dækker det her system af borge
jo sådan set hele riget. Men det er jo selvfølgelig en sandhed med modifikationer, for vi kan jo også se, at der er jo områder, som ikke er dækket ind. Og det er jo rigtigt, at blandt andet Sydjylland mangler. Vi kan jo ikke vide, om der dukker andre borgere op sidenhen. Det er muligt, og der er sådan løbende forskellige bud på, hvor sådan nogen kan være. Indtil videre er der ikke kommet andre, det er det, vi kan sige. Men det er rigtigt. Man kunne godt forestille sig at have nogle oplagte steder, hvor man godt kunne se sådan nogle borgere komme til at ligge. Ja. Tak for det, Mads. Jeg tror godt, vi kan gå videre, og så, for jeg ved, der kommer et par spørgerunder mere, ikke? Jo, det er rigtigt. Så lad os bare fortsætte. Vi fortsætter. Nu fortalte jeg om det her meget markante borgsystem, som Harald Blåtand havde lagt ud her i slutningen af 900-tallet. Og jeg har nævnt Aggersborg, Fyrkat, Trelleborg og Borring som del af systemet. Og det er jo også klart, at man har hele tiden haft tanken om, at Nonnebakken har mange fællestræk, som gør, at den nok også bør ses i den her optik. Allerede fra starten af 50'erne pegede man på, at det nok var sandsynligt, at Nonnebakken var en del af Harald Blåtands borgsystem. Men i og med, at Nonnebakken som den eneste ikke ligger ude i det åbne land, men derimod ligger inde midt i en moderne by, så er situationen omkring Nonnebakken lidt anderledes. Der er flere usikkerhedsfaktorer, kan man sige. Og det skyldes altså den her moderne by, som er vokset op oven på borgen. Det her, den her del af Odense er udviklet allerede i 1800-tallet, starten af 1900-tallet. Og det vil altså sige på et tidspunkt, hvor den museumslov, vi har i dag, som er meget beskyttende over for blandt andet fredede fortidsminder, ja, den havde man ikke på det tidspunkt, og derfor fik man altså lov til at bygge ovenpå så stort og markant et fortidsminde. Det betyder, at man indtil for ganske få år siden faktisk havde den opfattelse, at jo, der lå nok en borg her. Man kendte ikke alle detaljer ved den. Man regnede nok med, at den var en del af Harald Blåtands borg, men der var stadigvæk også lidt usikkerhed omkring det, for det kunne også være i godsøjne bare en anden type borg fra andre perioder af forhistorien. Og man troede simpelthen, at borgen sådan mere eller mindre var fjernet fra jordens overflade, fordi man altså kunne se det her billede af huse, veje osv. osv., som ligger her, hvor borgen skulle være. Men i forbindelse med et forskningsprojekt om det tidligste Odense, så fik vi tilladelse fra Slots- og Kulturstyrelsen til at grave på det her fredede fortidsminde. Vi fik lov til at lave en lille undersøgelse i den nordvestlige del af borgen. Vores forventning var, i tråd med den generelle opfattelse af Nonnebakkens bevaringstilstand, at vi ville komme ned i et anlæg, som var meget forstyrret, hvor vi bare lige skulle røre med de øverste muldlag af, måske 30 cm, og så komme ned i den her omrudede borgflade, hvor vi måske bare kunne få lidt spredte oplysninger. Og der må vi sige, at den her gravning, vi havde i 2015, det var virkelig en øjenåbner og en total game changer for det syn, man havde på Nonnebakken. For det vi kunne se, det var, at borgen her var yderst velbevaret. Som man måske kan se i billedet nederst til venstre, så var det således, at den borgflade, hvor vikingerne gik rundt på, ja, den lå 1,5 til 2 meter under beskyttende opfyldslag, som er kommet til senere. Og de her opfyldslag er jo en meget positiv ting for arkeologien og arkeologerne, fordi det betyder, at lagene netop ligger, de arkeologiske lag ligger meget velbeskyttet. Og man kan se det på det her historiske kort fra slutningen af 1700-tallet, hvor man stadigvæk har voldene stående i en eller anden grad. Og det man måske kan forestille sig, det er, som det står på kortet inde i midten til fyldning, at det egentlig indikerer, at man har brugt måske det område som en form for møding, hvor man har smidt overskydende jord ind. Uanset hvad, er der på en eller anden måde blevet tilført noget jord, som altså er beskyttet fortidsmindet, og det var vældig, vældig godt, og betød, at vi pludselig kunne se, at Nonnebakken ikke var det her meget ødelagte fortidsminde, men derimod i hvert fald sine steder havde et meget, meget stort potentiale forskningsmæssigt og formidlingsmæssigt. Og den her lille gravning var sådan set det, der sammen med det nye blik på tidligere gravninger, betød, at Nonnebakken nu kom med i det her arbejde med at blive verdensarv sammen med de andre af Harald Blåtands
ringborge. Udover at vi så de her meget gode bevaringsforhold, så fik vi også en række nye informationer om den måde, som borgen var konstrueret på. Og det var alle sammen informationer, som pegede i den, kan man sige, rigtige retning. I hvert fald forstået på den måde, at de pegede i retning mod, at Nonnebank altså bestemt var et af Harald Blåtands borganlæg. Her ser vi et lodret snit i den tørveopbyggede vold, der har været omkring borgen. De to øverste hvide linjer omkranser ligesom tørveopbygningen, og man kan måske se i det her lodrette snit de her linseformede græstørv, som ligger lag på lag. På det her sted der var volden bevaret i op til 1 meters højde. Andre steder har vi siden lavet boringer, hvor vi kan se, at volden faktisk er bevaret i op til over 1,5 meters højde. Og det vil sige, at det vold, der er tilbage her ved Nonnebakken, i hele den nordvestlige del i hvert fald, men også andre steder, ja, det er faktisk bevaret næsten endnu bedre, end det er på de andre borge. Fordi selvom vi ved for eksempel Fyrka og Trelleborg ser de her store græsklædte volde i dag, så skal vi huske, at det kun er en kerne inde i det, som er den oprindelige vold. Ovenpå det har man lagt andre dele. Under alle omstændigheder, så var det her et meget klart bevis på, at Nonnebakken virkelig rummede et stort potentiale, som sagt. Og med det her i baghovedet, så fik vi naturligvis lyst til at prøve at lede efter andre elementer. Nu havde vi fornemmelsen af, at borgen havde den her cirkelrunde form. Vi kendte til voldgraven, vi kendte til volden. Men vi manglede stadig nogle af de karakteristika, som findes omkring Harald Blåtands borge. Noget af det, der jo virkelig er karakteristisk ved de borge, det er de her porte mod verdenshjørnerne. På historiske kort fra Odense, der har vi, kan vi se, at borgen fremstår som sådan to halvkredsvolde, kan man sige, med åbninger mod øst og vest. Men de åbninger der, vidste vi ikke, om de repræsenterede de oprindelige portåbninger i de verdenshjørner, eller om det var noget, der kom til senere. Så vi havde behov for at komme ned og prøve at registrere portene arkeologisk. Derfor så trak vi en linje 90 grader ud fra de her øst-vest-porte og gik mod nord, hvor vi så trak en grøft på tværs, hvor vi regnede med, at vi forhåbentlig kunne finde porten. Og det gjorde vi, kan man sige, forstået på den måde, at lige præcis på det sted her, der vidste man godt, at i 1909 havde man et entreprenørhold ansat til at fjerne en del af volden. Og det var, viste det sig, lige her i den allernordligste del, der var volden altså væk. Men på indersiden af volden, der lå borgfladen vældig fint bevaret. Og noget af det, vi fandt her, var mere kraftige stolper, som lå lige der, hvor vi forventede, porten ville være. Og de her fire kraftige stolper, det billede kender man også fra nogle af de andre borge. Og det er sådan et ret typisk tegn, at der, hvor de her krydsveje, som var forbundet portene, hvor de rammer volden, kan man sige, der er der tit ekstra forstærkede stolpehuller. Og det er det, vi har her. Og med det her, så er vi ret sikre på, at vi havde dels nordporten på plads, men også at øst-vestportene faktisk har ligget der, hvor åbningerne har været. Det her var meget vigtigt, fordi selvom borgen er orienteret med porte mod verdenshjørnerne, så er der altid en lille drejning, enten til den ene eller anden side. Og for at kunne få orienteret borgerne helt præcist, var det altså nødvendigt arkeologisk at påvise portene. Med det her kunne vi se, at Nonnebakkens porte var drejet en lille smule mod vest, kan man sige. Og det betyder, at vi på den måde også kunne gå ned meget mere kvalificeret og lede efter de huse, vi håbede at finde på borgfladen. Og nu havde vi altså orienteringen af borgen på plads. Men som nævnt er borgen et fredet fortidsminde, hvilket jo altså betyder, at man kan ikke bare lave store udgravninger på stedet. Og skal man ned og finde huse, ja, så er de så store bygværker, kan man sige, at der er det vanskeligt i mindre huller at erkende dem. Der vil det være rigtig, rigtig fint at have et større overblik. Og jeg gik derfor på jagt efter nogle folk, der kunne, kan man sige, kigge ned i jorden uden at grave, uden at ødelægge de arkeologiske levn. Og jeg fik kontakt til et universitet i Wien, hvor de havde det såkaldte Ludwig Boltzmann Institut, som netop var specialister i at lave de her nondestruktive undersøgelser, det vil sige undersøgelser, som ikke ødelægger noget. Og det de gjorde her, det var, at de med en georadar, her er det spændt foran den her traktorlignende køretøj,
men georadar kunne køre over hele borgen, så at sige, og lyse ned gennem lagene, lyse ned til cirka 3 meters dybde, og for hver 5 cm nedad fik man nogle opmålinger af, hvad der var af forskelle i jordlagene. Forskelle, som kunne være nedgravninger, altså for eksempel stolpehuller, som kunne være sten eller andet. Og på computeren kunne man så lægge de her optegninger ind, kan man sige, og sammenkoble de her lag, således at man kunne få en fornemmelse af, om der skulle være huse på stedet her eller andre særlige anlæg. Det her var lidt et eksperiment, også for instituttet nede i Wien, fordi det her med at køre inde i en by med asfalt og alt det her, og finde arkeologi, det havde de faktisk ikke rigtig prøvet før. Så det var en stor udfordring for dem også, og interessant for dem at se, om det her det kunne give nogen resultater overhovedet. På kortet her kan I måske i den nordlige del, hvor særligt, som særligt var det område, hvor vi kørte rundt med georadaren, se nogle grå, hvide og sorte optegninger. Senere har vi også målt op i flere haverne mod syd. Men det er altså de steder, hvor georadaren har været. Med grønt kan I se fyrkatborgen lagt ind over stedet her. Vi har valgt fyrkat, fordi den har præcis de samme dimensioner som Nonnebakken. Og så er den orienteret ind, altså drejet efter de her porte, som jeg netop omtalte før. Så med grønt her ser vi altså fyrkatmodellen. Og det var vigtigt at have den at gå efter, fordi så I måske også kan fornemme af georadarbillederne der, så er det et forvirrende billede af sorte, hvide, grå pletter. Man skulle have nogle hjælpemidler for at kunne gå ned og lede mere konkret efter huse. Igen ser vi her et zoom ind, det er så oppe i den nordøstlige del, med grønt igen, fyrkatmodellen lagt ned over. Så det er altså snyd, kan man sige. Det er ikke spor, der er fundet her ved Nonnebakken. Men med rødt ser vi de steder, hvor folkene fra Wien mente, der kunne være stolpehuller, som kunne relateres til borgen. Og med gult forskellige linjeforløb af strukturer, som også kunne repræsentere huse eller andet. Og det man kan se, det er, at oppe i den nordlige del, venstre nordlige hjørne, her på billedet, der kan man se der, hvor vi mente Nordporten var. Og den kunne man også finde i georadaropmålingerne. Der var altså noget her, der pegede på, at de her georadarresultater faktisk kunne bruges og faktisk harmonerede med de ting, vi også kunne grave frem i jorden. Over i den højre side af billedet, der kan man se, at man har markeret et af de her mulige huse op. Der er en række røde stolpehuller her markeret. Det er altså alle de steder, hvor man på georadarbillederne mener, at der kan ligge stolpehuller, og de udgør meget fint sådan et hus, som ville passe ind i den her karrébebyggelse. Og der er også et andet hus syd for det. Og over i den nordvestlige del, helt ude i kanten, ud mod volden, der var der også, igen her med rødt, lige hjørnet gavlen af et muligt hus. Det var rigtig fint det her, og rigtig, rigtig spændende resultater. Og vi havde som sagt fra udgravningen op ved Nordporten en indikation af, at det de så, faktisk også var noget, vi kunne finde arkeologisk. Men vi ville også gerne ned og lave et ekstra tjek. Og derfor valgte vi og fik lov til fra Slots- og Kulturstyrelsen at lave et lille felt i det område, som vi ser på billedet her, ved den her vestgavl af huset helt op imod nordvest. Udgravningen blev foretaget i sommeren 2019, og igen her kan vi for det første se de her meget tykke opfyldningslag, som ligger hen over borgfladen, næsten 2 meter tykke på stedet her. Og vi kan også se enkelte stolpehuller. Stolpehullerne her og et par andre var nogle af dem, som de havde fundet på georadarmålingerne fra det her hus, fra den her gavl af huset. Og det var igen et bevis på, at metoden altså har kunne virke her på borgen. Det her billede er muligvis vanskeligt for jer at se derhjemme på skærmene, men det illustrerer, hvordan georadarmålingerne, den arkeologiske udgravning fra 2019, kan kobles sammen med den arkeologiske udgravning fra 2015, som jeg tidligere fortalte om, og hvordan stolpehuller, der er fundet i forskellige sammenhænge, kan passe sammen og passe ind i den her gavlende af et hus. Der er også foretaget Kulstof 14-dateringer af et par af stolpehullerne, hvor dateringerne passer rigtig fint ind i sammenhængen, altså i anden halvdel af 900-tallet. Og der er også fundet en lille sølvskat op til nordvæggen af huset, hvor i der er en tysk mønt, hvis datering også er anden halvdel af 900-tallet.
Med det her resultat, koblet sammen med resultaterne ved Nordporten, så er der rigtig meget, der tyder på, dels at de her georater målinger holder stik, det vil sige, at nogle af de andre steder i Borgen, hvor de har påvist huse, kan vi jo formentlig stole på. Og det viser også, at borgen her ved Nonnebakken med meget stor sandsynlighed har været en fuldt udbygget vikingeborg med bebyggelse på borgfladen, med vold, voldgrav osv. Det vil sige, at den har været fuldt udbygget ligesom Akersborg, Fyrkat og Trelleborg, men modsat borgring, hvor borgfladen altså ikke har været bebygget, som jeg måske nåede at sige. Borgring er måske aldrig blevet bygget færdig, men det er der altså rigtig meget, der peger på, at Nonnebakken er. Så med alle de her ting, hvis vi kigger tilbage og husker tilbage på, hvad der karakteriserede det her Harald Blåtands borgsystem, så kan vi se, at i forhold til det konstruktionsmæssige, alt det her omkring den geometriske opbygning af borgene, de her elementer med voldgrav, med vold, portene, husene osv. osv., jamen dem har vi nu på Nonnebakken. Og Nonnebakken er der også forskellige fund. De passer generelt ind i dateringen her til 900-tallet, til anden halvdel af 900-tallet. Og de passer også ind i et system med en vis rigdom koncentreret i det her område. I forhold til det sidste omkring det med rigdommen, ja, så er noget af det centrale i fundmaterialet, det er fem små sølvskatte, som er fundet og kommet til museet helt fra en gang i 1700-tallet op til i dag, men som alle sammen altså dateres til 900-tallet. I de her sølvskatte, der er der blandt andet tre cirkulære broscher, altså dragtnåle kan man sige, hvoraf vi ser for- og bagsiden af en her. Og de her dragtnåle, de er meget ens, meget, meget fint håndværk, hvor man på forsiden har dyreornamentik, som er klassisk for perioden, udført i meget, meget fin filigranstil. Og på det her smykke er der så på bagsiden en række yderligere symboler, som på en eller anden måde har skulle beskytte formentlig den, der har båret det her smykke. Men udover de her meget fine genstande, så er der også fundet forskellige redskaber. Her er det tre øksehoveder af jern fra arbejdsøkser. Der er også fundet en træspade. Der er også fundet glasperler, som vidner om, at udover mænd, så har der på borgen også været kvinder. Der har formentlig også været børn. Og det er også noget, der passer meget fint med, hvad vi kender fra de andre borge. Det har altså været, kan man sige, hele samfundet, som i princippet har været på de her borge. Med de her ting på plads, så et af de andre forhold, som karakteriserede borgsystemet, ja, det var den her landskabelige placering. For at komme det lidt nærmere, så har vi et igangværende projekt, som er støttet af Kulturministeriet, hvor en del af projektet går ud på at prøve at rekonstruere det vikingetidige landskab. Det sker i et samarbejde med geologer fra Nationalmuseet, og vi kan se her de her geologer, som er i gang med deres undersøgelser i en af haverne ved Allégade i den sydlige del af Nonnebakkenanlægget. Metoden her er at lave boringer, så man kan komme ned under, kan man sige, alle de moderne lag, som i dag ligger og har forstyrret det blik, man har på det oprindelige landskab, på det oprindelige vikingelandskab. Men hvis man borer ned igennem de her moderne lag, så kommer man ned til de vikingetidige lag, og på den måde, med de oplysninger, man får fra boringerne ved borgen og hele vejen rundt om borgen, så kan Nationalmuseets eksperter der lægge det ind i en computermodel og genskabe landskabet. Og noget af det, som de foreløbig er kommet frem til, det er, at man omkring hele den nordlige del af borgen har meget markante vådområder, som altså ligger som en yderligere beskyttelse af borgen, som altså forstærker den beskyttelse, der er også igennem voldgrave og volde. Og borgen har ligget på et næs, som har skudt sig ud mod åen. Den har ligget meget markant i landskabet, faktisk mere markant, end man i dag kan fornemme det. Her på kortet ser vi med sort vikingetidig senjernalder og tidlig middelalder fund omkring Nonnebakken. I centrum af det hele af den her cirkel ligger Nonnebakken. Nonnebakken ligger lige syd for Odense Å, på det her næst, der skyder sig ud imod åen, på det sted, hvor man naturligt har passeret Odense Å. På den nordlige side af åen,
der har man haft Odense by, som vokser frem i vikingetiden. Og den er også i sin ældste form placeret på et næs lige på den anden side af åen, altså over mod det her naturlige overfartssted. Nonnebakken ligger på den måde dels ved nord-syd-forbindelsen, den hovede nord-syd-forbindelsen over Fyn, kan man sige. Det ligger også ved det centrale øst-vest-strøg hen over Fyn. Et strøg, som går meget langt tilbage i tiden, og i hvert fald også ned i vikingetiden, og som også findes i dag, og i Odense udgør faktisk hovedstrøget gennem Odense i form af Overgade Vestergade forløbet. Så på den måde kan man sige, at Nonnebakken ligger, også i forhold til det med det vejtrafikale, præcis ligesom de andre borge gør. Og altså endnu en gang et element, der passer dem ind i borgsystemet. Noget andet, der er interessant ved det kort her, det er, at man kan se alle de sorte prikker. Ja, de grupperer sig altså på nordsiden af Odense Å. Syd for Odense Å er det kun Nonnebakken, der ligger. Og cirklen her, den har en diameter på, eller en radius, undskyld, på 1 kilometer. Og den viser formentlig, at man bevidst har holdt det her område syd for Nonnebakken frit for bebyggelse, således at man forsvarsmæssigt har haft et langt bedre udsyn, og således at når man kom til udefra, ja, så voksede borgen meget, meget tydeligt frem, og man kunne have det her meget, meget tydelige symbol på kongens magt. Endelig så omtalte jeg som et karakteristika det her med, at flere af de borge, der er anlagt af den kristne konge, er anlagt tæt ved eller ovenpå hedenske kultcentre. Og det gør sig formentlig også gældende med Nonnebakken. Odenses navn kommer jo af Odins Vi, som mange måske ved. Odins Vi, som betyder et helligt offersted til hovedguden i den hedenske mytologi, Odin. Og det her offersted kan være svært at placere. Men vores museets bedste bud på en placering ud fra forskellige anlæg, vi har fundet, er lige præcis nord for Nonnebakken ned mod Odense Å. Igen ved den her centrale passage over Odense Å. Og det vil sige, at Nonnebakken, Harald Blåtands kristne borg, den er anlagt lige præcis oven i det her hedenske område. Og at der er spor af ældre aktiviteter ved og omkring Nonnebakken, ja, det har vi også gjort fund af. Dels har vi nogle Kuster 14-dateringer, der peger på aktiviteter her tilbage i den allertidligste vikingetid og tiden før. Og vi har også enkelte fund, der peger i den retning. Her er det et dragtsmykke med motiv fra den nordiske mytologi. Det er en såkaldt valkyriefibel med netop valkyrien, som spiller en rolle i den nordiske mytologi, der sidder på en hest. Og flere andre symboler er der i den her, det her dragtsmykke. Men noget, som sikkert peger hen mod det her hedenske kultsted. Så altså rigtig, rigtig mange ting, hvor Nonnebakken passer fint ind i systemet med de andre af Harald Blåtands borge. Og så er det sådan med den her gruppe af borge, borgsystemet, at de spiller alle sammen fint ind i den samlede fortælling og har mange ting til fælles, men de supplerer også hinanden i forhold til den her samlede historie omkring Harald Blåtand, der laver bygger borgene for at samle riget og beskytte riget. Og det, der er særligt ved Nonnebakken, det er den her relation til den samtidige by. Da Nonnebakken bliver opført i slutningen af 900-tallet, der er der på nordsiden af åen en bylignende bebyggelse. Det er den, vi ser her med den her, kan man sige, orange eller lyserøde farve, hvad vi nu vil, som også er kendetegnet for Nonnebakken syd for åen. Og det vil sige, at dels har der været den her relation, da borgen blev anlagt, men måske endnu mere vigtigt kan man sige, at efter borgens korte funktionsperiode, som jeg har optalt, så bliver byen liggende, så udvikler byen sig gradvist til et magtcentrum med domkirke, med andre centrale funktioner, bliver altså en af Harald Blåtands meget centrale magtpositioner ude i landskabet, og på den måde kan man sige, at byen faktisk, selv efter borgens ophør, selv efter Harald Blåtands død, der bliver den faktisk der, hvor man allertydeligst får udkrystalliseret Harald Blåtands ambitioner om at samle riget. Og så er der igen lige mulighed for at stille et par spørgsmål. Er der kommet nogen, Kirstine? Jamen det er der. Der kommer løbende spørgsmål. Jeg tillader mig lidt at svare på nogle af dem. Men blandt andet så er der en, der spørger til navnet. Hvorfor hedder det Nonnebakken? Ja, og det er jo rigtig godt, du spørger om det. Og det skulle jeg jo egentlig have sagt fra starten. Men grunden til, at det hedder Nonnebakken,
Det skyldes, at der i 1100-tallet, anden halvdel af 1100-tallet, opføres et nonnekloster på stedet. Og det gør det formentlig, fordi at det stadigvæk har været i kongens ejendom, det er, at han har kunne placere det her nonnekloster. Siden bliver det så flyttet ud der, hvor Dalum kloster i dag ligger. Men det er grunden til, at det får navnet Nonnebakken. Og det er jo et lidt spøjs navn til en vikingeborg, og derfor, når vi omtaler borgen, så gør vi også normalt det, vi siger Nonnebakken, Odenses vikingeborg. For så står det lidt mere klart, hvad det er, vi taler om. Ja. Og så talte du lidt om det her med, at med kultstedet forud for Nonnebakken eller ved Nonnebakken, og Louise har spurgt, om placeringen ved de hedenske kultsteder har noget med kristningen at gøre, eller er det mere det med, at det er et centralt eller væsentligt sted, der er vigtigt? Så jeg tænkte på, om du vil uddybe lidt der. Ja, og det er jo et rigtig godt spørgsmål, og det er nok en kombination, kan man sige, fordi altså grunden til, at man ligger kultcentret for hovedguden Odin, hvor man gør, det er nok, fordi det har været netop, hvad skal man sige, et centralt sted, et vigtigt sted, som folk kom til, kan man sige. De ligger ved den her naturlige passage over Odense, de ligger centralt på Fyn, kan man sige. Så det er nok en del af forklaringen, og det samme kan man jo egentlig sige ved de andre borge, hvor der også er den her kobling. Og så kan man sige, at den meget centrale placering, den udnytter Harald Blåtand også. Dels fordi det strategisk, altså hvad skal man sige, som forsvarssystemer, er et smart sted at ligge borgene. Men samtidig får det altså også den her effekt af, at han med de her borge, som han altså som kristen konge anlægger, som måske også i deres udformning, som jeg nævnte med det her korsvejsforløb, der er inde midt i borgene osv., har et eller andet kristent symbolsprog. Altså der bliver det en meget, meget, meget tydelig markering af, at nu kommer altså den kristne konge, og nu er det altså en ny religion, og den ligger han ned oveni. At der så stadigvæk har været hedenske krigere formentlig, og hedenske familier på stederne og på borgene også, og i samfundet i det hele taget, mens man egentlig officielt siger, at man er kristne, det er en anden ting, og det kan vi blandt andet se ved, at der ved flere af borgene også er hedenske grave. Ja. Og så blev der også tidligere stillet et spørgsmål om de skånske ringborge. Om de også ligesom er en del af Harald Blåtands system. Ja, det er helt rigtigt. Altså på det første kort, jeg viste over placeringen rundt i riget, der havde jeg også en stjerne i Skåne over ved Lund, og det er den lokalitet, der hedder Borgeby. Borgeby er også en cirkulær borg, og der er meget, der tyder på, at den er en del af det her system. Men der er undersøgt så lidt derovre, og der er stadigvæk så mange ubesvarede spørgsmål, at indtil videre, så har den altså den her position af en mulig del af systemet, kan man sige. En anden borg i Skåne, som kan spille ind i systemet her, som tit har været nævnt, det er den borg, der hedder Trelleborg, som ligger i den aller sydligste del af, ja, ved byen Trelleborg, i den aller sydligste del af Skåne. Den borg har man tidligere ment var en del af systemet, men den tanke er man efterhånden opgivet. Dels så er den faktisk ikke helt cirkulær. Den er en lille smule mere oval, kan man sige. Og dels så er den er der meget, der tyder på ældre end Harald Blåtands borge. Så man kan sige, Borgeby formentlig en del af, men Trelleborg formentlig ikke. Okay. Tak for det. Nå, men så springer vi lige helt frem til nutiden, fordi der er en, der spørger om det ikke er utrolig svært at få noget med på UNESCO's verdensarvsliste, når der ikke er noget fysisk tilbage af borgen. Der er jo faktisk ikke noget at se, hvis man vil besøge stedet. Ja, og det er jo også et yderst relevant spørgsmål. Og det er faktisk noget, som jeg vil komme mere ind på i det følgende, fordi der vil jeg snakke lidt om, hvordan vi vil prøve at trække borgen op, kan man sige, af jorden. I forhold til at blive verdensarv, så kan man sige, at det allervigtigste, det er, at der er noget autentisk tilbage nede i jorden. Og det er jo det, som den her målrettede udgravningskampagne, undersøgelseskampagne, vi har ført over de sidste 5, 6, 7 år minimum, har vist, at der er rigtig meget autentisk tilbage dernede. Det er det allervigtigste for at blive verdensarv. Så er det klart, at når man kommer som turist, så skal der også gerne være noget at se. Og det kan vi jo se, det er der jo ved de andre fire borge, men det skal vi selvfølgelig også gerne have ved Nonnebakken. Og det er noget af det, jeg vil give et bud på faktisk ved følgende her. Så
Hvis der ikke er flere spørgsmål lige umiddelbart, så vil jeg faktisk glide Jamen, videre over i det. det synes jeg, vi skal, Mads. Så kan vi samle op til sidst på de spørgsmål, der er kommet. Ja. Ja, præcis. I forlængelse af det, vi netop har omtalt, jo, der skal helst være noget at se på stedet. Som sagt, det allervigtigste er, at der er noget virkeligt, autentisk bevaret i jorden, men man skal jo også gerne kunne se noget. For der er ingen tvivl om, at hvis man bliver verdensarvssted, så er der mange folk, der simpelthen rejser ud i verden for at besøge de her verdensarvssteder. Og hvis det er, som situationen er ved Nonnebakken i dag, og man kommer hen og besøger stedet, så vil man jo angiveligt blive ganske skuffet, fordi der skal man vitterligt være ekspert for at kunne fornemme, hvor borgen har været. Så det her er en udfordring, som vi har været meget bevidste om lige fra starten. Og vi har fra museet haft en meget tæt dialog og et fint samarbejde med Odense Kommune om den her udfordring. Og Odense Kommune har finansieret et forprojekt, hvor vi har prøvet at kigge på, hvordan man kunne formidle borgen. Og det her forprojekt, der har vi involveret landskabsarkitekten Erik Brandt-Dam og designbyrået Schack Studios, for at de kunne komme med et bud på, hvordan kan vi så trække borgen op til overfladen. Og her ser vi sådan en visualisering af, hvad planerne går ud på. Planen er simpelthen at tage den nordvestlige del af borgen, og her markerer volden. Den nordvestlige del, det er på Logen og et fellowlogens areal, og de har heldigvis været meget villige til at gå ind i en dialog, hvor vi kan få lov til at bruge deres areal til at markere borgen lige præcis, hvor den har ligget. Erik Brandt-Dams forslag, det er, at man laver en markering af, hvor volden har været, et 6 meter bredt stykke, så man hæver en smule indad til, således at man ligesom kan se den, når man står ved hjørnerne, man så må sige, og kigger hen langs den, kan man følge borgen. Den her skråning bliver beklædt med græs, og så mod kanterne af bånd af kortenstål, det her rustne jern. I dag så er der indkørsler til Logens parkeringsarealer mod nord og mod vest. Ikke helt, hvor portåbningerne i Vikingeborgen har været, men dog i det område. Og det betyder, at vi udnytter de her indkørsler som en markering af portene. Man får altså en fornemmelse af, når man kører eller går ind af de her indkørsler, at man ligesom bevæger sig ind i borgen. Så bliver der en vigtig opgave med at, hvad kan man sige, at gøre inderfladen af borgen mere rolig, og også forterrænget ikke mindst planere det ud, så man får igen et mere roligt område. Og det vil sige, at man meget tydeligt med den her lidt abstrakte præsentation kan se, hvor borgen har ligget. Man kan fornemme dens form, man kan fornemme dens dimensioner. Og her er det meget vigtigt, det her med, at borgene er så ensartet opbygget i de her fire dele, kan man sige. Og det betyder, at når man ser den her del, lidt mere end en fjerdedel af borgen, så kan man på en eller anden måde underbevidst gange op og fornemme, hvor borgen i det hele taget er. Men ud over den her hovedformidling, så er det også tanken, at man i Hirsings Realskole vil lave en markering af borgens forløb, voldens forløb, og det samme vil man gøre i fortorvet, mod syd og mod vest. Og således vil man simpelthen kunne fornemme, hvor har borgen været. Og det her vil man så yderligere understøtte ved at placere en formidlingsstation lige nord for borgen i det område, som man helt naturligt passerer, når man færdes oppe fra centrum af Odense over Klaregadebroen og ned mod Nonnebakken. Så kommer man lige umiddelbart hen til det her sted. Og her er det tanken at placere en en-til-en model af en ringborg opført i beton. Modellen den har en skala 1-30, det vil sige, den er 6 meter i diameter, altså en ret stor og markant markering. Og på bagsiden af den her borgmodel, der placerer så et sideelement igen med det her kortenstål, så man har en materiale tilknytning op til den abstrakte borgpræsentation. Udover man kan sidde på den her bænk her, så vil der også være forskellige plader, hvor man kan formidle historien om borgens placering i forhold til den moderne by. Man vil kunne fortælle noget om det samlede borgsystem, altså de andre har et blåsandsborg, osv.
Udover det her område, som altså bliver det primære, den primære formidling af borgen, så er det tanken at sætte nogle punkter rundt omkring anlægget. Her er vi nede i den sydvestlige del og kigger mod nord, og her er det tanken at placere et såkaldt fortidsvindue. Et rundt jernstillads, kan man sige, og når man kigger ind gennem det, får sådan en simpel stregtegning af borgens yderside, hvordan den forholder sig til de nuværende huse i området. Et tilsvarende fortidsvindue er det tanken at sætte inde i Allégade, hvor man altså har et blik ind igennem borgens indre med huse osv. osv. Og der bliver andre markeringer rundt om borgen, således at man ud over den primære formidling op mod nordvest, altså ved at færdes hele vejen rundt om borgen, kan få andre oplevelser, altså en total oplevelse af borgen. Og så omtalte jeg det her med det vigtige i, at borgen her spiller sammen med en by. Ja, det er vigtigt. Dels i forhold til det spørgsmål, der kom lige før, hvordan søren kan man formidle den her borg, når den ligger delvis skjult inde i en by. Ja, der kan man sige, der har Nonnebakken. Ja, den har nogle ulemper. Vi kan ikke formidle hele borgen ude i det åbne terræn, hvor man kan fornemme alting. Men derimod så er vi inde i en by, hvor der færdes rigtig mange mennesker. Og dermed kan vi fortælle historien på en ny og anderledes måde til rigtig mange folk. Derudover så er det vigtigt det her med relationen til byen. Fordi at Nonnebakken også har den fordel, kan man sige, at den ligger kun 10 minutters gang fra Bymuseet Møntergården. Og Bymuseet Møntergården og Nonnebakken, de ligger sådan i hver sin side, kan man sige, af vikingebyens udstrækning. Det vil sige, hvis man går den her i øvrigt meget skønne tur langs Odense Å fra museet, hvor man har de originale genstande, ned til Nonnebakken, ja, så får man på en ganske kort tur faktisk passeret flere vigtige elementer igennem den her vikingeby. Og Odense er en vigtig vikingeby. Ja, jeg har talt om navnet Odense, der stammer af Odins Vig, altså som jo virkelig er tydelig vikingerelation. Men også en meget vigtig lokalitet har vi ved Sankt Knuds Kirke, Domkirken, hvor vi nede i krypten faktisk har skelettet af den sidste vikingekonge liggende. For det er således, at Knud, kong Knud den 4., han blev dræbt i Albani Kirke i Odense i 1086, og få år senere blev helgenkåret, og dermed blev den første royale helgen. Men Knud, han kaldes også for den sidste vikingekonge, og det gør han, fordi han var den sidste, der forsøgte at genskabe det her Nordsjø-imperium, altså genindtage England. Men han ligger altså her i Odense, i krypten under domkirken, sammen med sin bror Benedikt, i fantastisk flotte træskrin, som dag delvist, men i oprindeligt har været prydet af flotte, forgyldte plader hele vejen rundt. Knud ligger også med nogle fantastisk flotte tekstiler, som altså også er over 1000 år gamle. Helt fantastiske fund, som godt er endnu et element i det her med Odenses vikingehistorie, og noget, som vi i fremtiden vil sætte fokus på, og som forhåbentlig med Nonnebakkens udpegning som verdensarv, med den forhåbentlige markering af stedet i fremtiden, vil kunne give, være med til at løfte hele den her ambition om at formidle vikingeruten fra Nonnebakken til Bymuseet. Og så lige afslutningsvis. Ja, hvorfor er det, at Harald Blåtands borge er så specielle, at de potentielt kan komme på verdensarvslisten? Har de virkelig så meget X-faktor? Ja, når man skal lave sådan en verdensarvsansøgning, og nu har jeg selv været kraftigt involveret i det, og vi har brugt flere år på det, ja, så skal man, så at sige, vende alle sten. Fordi udover at borgerne skal have en umistelig betydning for menneskeheden, som jeg startede indledningsvis, så skal de også være helt unikke. Det skal være sådan, at de er unikke ikke bare i Danmark, eller i Norden, eller Europa, men i princippet skal de være det i hele verden. Og derfor har der været et stort arbejde med at sammenligne, kigge på andre borge og borgsystemer rundt, særligt i Europa, som er det primære sammenligningsområde. Og der findes rigtig mange, faktisk, cirkulære borganlæg rundt omkring. Og der findes også forskellige borgsystemer. De findes i Holland. Vi har talt om det i Sverige, det findes også i England for eksempel, og andre steder. Men selvom der her er borge, som umiddelbart ligner trælleborgene, ringborgene, Harald Blåtands ringborge, så er der også mange elementer, som de mangler. Dels så falder mange af dem ikke tidsmæssigt i den rigtige periode, dels så konstruktionsmæssigt
Er der andre forskelle? Den indre struktur, den her meget strenge geometriske opbygning osv., har man ikke her. Karrébebyggelsen, som vi kender fra Ringborgen af Harald Blåtands Ringborg, findes ikke andre steder. Så der er nogle konstruktionsmæssige ting. Og der er i hvert fald også nogle, kan man sige, nogle funktionelle ting. Harald Blåtands borge er specielt ved, at de er nedlagt som et samlet system med et specifikt formål inden for i øvrigt en ganske kort tidsperiode. Det er med at samle rige beskyttet mod udefra kommende fjender. Og på den måde har de analyser, vi har lavet i verdensarvsarbejdet, vist, at borgene er altså helt unikke. Og derfor er det, at de altså kan komme i betragtning som verdensarv. Det kan de. Ikke hver for sig, men det kan de som det samlede system. Det har været en lang proces, som har taget flere år, og der er sat et foreløbigt punktum her i januar, hvor vi indleverede en stor bog, vi ser forsiden af den her, 400 sider lang, som beskrev alle mulige elementer omkring borgene. Dels de her sammenligninger med andre borgsystemer, dels en masse om, hvordan vi vil beskytte borgene, pleje borgene, formidle borgene osv. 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 Nu ligger den her ansøgning nede i UNESCO-systemet. Så kommer der en forskellige besøg på stedet her. Vi skal ned og diskutere med et panel dernede. Der bliver en række interne behandlinger i UNESCO-systemet. Og går alt vel, så næste sommer på verdensarvskongressen i Rusland, vil man blive udpeget, eller i hvert fald vil der blive truffet en beslutning. Så vi må være lidt tålmodige indtil da. Og hvorfor er det så, at det er så vigtigt at blive verdensarv? Ja, det er vigtigt, fordi at det jo selvfølgelig sætter fokus på en meget vigtig del af Danmarks forhistorie. Det er også noget, der kan være med til at beskytte borgerne. Og så er det klart, at både museer og kommuner, hvor borgerne ligger, har jo en stor interesse i at tiltrække flere besøgende til de her steder. Og vi ved, at de her verdensarvssteder er folk, der tiltrækker turister, simpelthen fordi de vil ud og se verdensarvsstederne. Så det vil sige, at der er bestemt også en potentiel økonomisk gevinst i det her, dels for kommunerne som helhed, museerne, men jo også for hoteller, restauranter og andre. For Odense specifikt kan man sige, ja, vi har H.C. Andersen, som er det helt store trækplaster turismemæssigt. Men man har også behovet for måske som by, at når der kommer turister til for at se H.C. Andersen, at de så bliver her lige lidt længere. At de tager en overnatning, og netop måske fordi de vil ud og se noget omkring den her vikingefortid, vi har. Samtidig så er den her blåstempling, som et verdensarvsstempel af Nonnebakken vil være noget, der kan give et kæmpe boost til den her historie, som vi meget gerne vil fortælle om vikingetiden. Det er noget, som formentlig vil gøre det nemmere at rejse penge til at formidle flere aspekter af vikingehistorien. Så på rigtig, rigtig mange måder, så har det her med at blive verdensarv stor betydning for rigtig mange. Så vi håber, det lykkes. Og med det, så kan vi tage de sidste spørgsmål. Og mens de kører, så kan jeg lige sætte det sidste slide på her, som er en reklame for nogle af de kommende arrangementer, som I er velkomne til at deltage i, og som museet afholder i den nærmeste fremtid. Men Christine, var der flere spørgsmål? Ja, der er kommet flere spørgsmål, og nogle af dem de drejer sig om det her med formidlingen på stedet. Der er en, der spørger, om der bliver nogen markering af husene inde på asfalten eller området inden for volden. Om man kommer til at kunne se, hvor de har ligget henne? Det er noget, vi har overvejet en del. I første omgang så har vi besluttet os for at koncentrere os om at markere volden, altså have det her abstrakte præg, som umiddelbart er synligt og let at erkende. Men det er også klart, at det kunne godt på sigt være en fordel, måske på en eller anden måde i noget belægning eller andet, hvis logen kunne finde det interessant at markere, om ikke andet så nogle af husene, så man kunne have lidt flere spor at kunne på opdagelse efter. Men det vil være noget, som, hvis det kommer i spil, bliver et trin 2, om man så må sige. Ja, og lidt i samme dur, så spørger Louise, går man videre med den visuelle formidling? Og så tror jeg, det skal forstås sådan her, uanset om det kommer på verdensarvslisten eller ej. Det er jo planen. Altså det vi jo arbejder på nu, det er at rejse penge til det her. Og det er klart, at det vil selvfølgelig, tænker jeg, vil være nemmere, hvis man bliver udpeget som verdensarv. Men der er heller ikke tvivl om i min optik, og det er jo også, hvad jeg kan høre fra forskellige sider, at Odense Kommune har en meget stor interesse i det her, er meget begejstret for at have den her store vikingeborg inde midt i en by, som jo virkelig også er noget unikt.
er også begejstret for den her vikingehistorie, uanset det hele taget har. Så i min optik vil det da bestemt give mening at arbejde videre med gården, om vi bliver verdensarv eller ej. Men jeg håber da helt klart, at vi kommer igennem det her verdensarvsmøde, og indtil videre så tegner det da rigtig fornuftigt. Lad os håbe, at vi ikke behøver at bekymre os om det bliver det eller ej, der vil jeg sige. Ja, jeg kan se på kommentarerne, det er der også nogle af vores seere her, der er enige med dig i, at det kunne være fint med en tydeligere formidling. Og så skal vi se, for der kommer også lige noget her, når vi først begynder på spørgsmålene, så dukker der flere op her. Ja. Hvor boede Harald Blåsand, når han var på borgen, Mads? Ja, det er svært at sige, men det er helt rigtigt. Altså Harald Blåtand, udover han havde, kan man sige, sit hovedsæde i Jelling, så var han jo en konge, der rejste rundt i riget, og han havde formentlig en kongsgård, kan man sige, på de her borge. Og husene her, som ligger på ringborgene, det er borge, som mange gange er forbundet med stormandsmiljøer. Altså, det vil sige, det er noget, en byggeskik, han kender til, og en boligform, han kender til. Men om det lige er det ene eller andet hus, det kan jeg desværre ikke hjælpe med, men han har formentlig boet på borgen, når han har været rundt i riget. Ja, vi mangler ligesom The Smoking Gun der. Ja, det må vi sige. Men så er der et fint spørgsmål at slutte af med her. Er der andre steder eller museer i Odense, man kan lære at se noget af vikingehistorien på? Andre museer? Ja, altså... Altså, udover, jeg tænker, der er jo vores, ikke? Ja, lige præcis. Altså, vi har jo på Møntergården i Overgade på Bymuseet, der er der jo en byhistorisk udstilling, hvor der er historier om vikingetiden, og der er den historie, den udstilling, der hedder Byens Liv, som simpelthen starter med vikingetiden, og hvor der også er et afsnit omkring Nonneparken. Så det vil jeg da helt klart anbefale, at man tager hen og ser den. En meget fin udstilling, som tager sig igennem byhistorien, kan man sige, fra vikingetiden og op gennem middelalderen. Og så er det jo museets ambition, at vi i de kommende år på et tidspunkt formentlig har en nyopstilling af en større permanent udstilling, hvor det her med Nonnebakken og vikingehistorien i det hele taget får en endnu større plads. Men det er nogle tanker, vi arbejder på i øjeblikket. Ja, og så kommer der jo også en byvandring mere senere i år, der handler om vikingetidens Odense. Og så kan man besøge krypten i domkirken jo også, og se den sidste vikingekonge, som du nævnte. Ja, lige præcis. Og det er bestemt også et besøg værd. Ja, absolut. Ja. Men jeg tror ikke, vi har flere spørgsmål, og tiden er sådan set også gået. Så der vil kunne tilbage og sige tak for de mange fine spørgsmål og for jeres deltagelse. Ja, tak. Og tak for i aften.